Her på Nyboder, der har man faktisk brugt næsten alle de produkter, som vi har i hele den samlede pakke af kalkmørtler og kalkhydrauliske mørtler. Til selve væggene, som vi ser her, jamen der har brugt en KKH 50-50-575. Grunden til, at den er brugt, det er jo fordi, at det er den mest fleksible mørtel og den mørtel, der er mest lind. Det betyder rigtig meget, når man har med gamle sten at gøre, fordi at du har en høj vedhæftning, men samtidig er den meget skånsom over for stenene. Udover det, så er der brugt KKH 35-65-500, som jo er den mest udbredte kalkhydrauliske mørtel. Den er brugt især ude på facaderne. Og så har vi også den helt traditionelle ren K-mørtel, altså det vi kalder kuglekalksmørtel, en K100-750. Det er en ren kalkmørtel, som jo bare består af ren kalk og tilslag, altså sand. Dertil så er der jo også brugt finpuds, og det ser vi især på lofterne her, hvor man så har pudset over med en endnu finere mørteltype. Og her er vi nede og snakke korn på under en halv millimeter i diameter. Så der er nogle rigtig spændende ting her. Hvis vi går ned og kigger lidt mere ned i gulvhøjde, jamen så er der både brugt KH100-400, som jo er den kalkhydrauliske hårde mørtel. Altså det er jo kalkhydraulisk cement, hvis man kan se det sådan. Men stadigvæk med den her fleksibilitet, som kalkhydrauliske mørtler giver, og også åndbarheden. Og så er der også brugt KKH 2080-475, som er den eneste af KKH'erne, som er MX2 godkendt. Og den er jo lidt mere hårdfør. Typisk så vil man faktisk se den blive brugt, hvis man er ude sådan mod Vesterhavet og sådan noget. Men man bruger den også tit, når man kommer mere ned i jordhøjde, og hvis du har noget vand og noget, jamen så er den meget, meget hårdfør. Så en utrolig bred vifte af forskellige kalkprodukter, vi har med at gøre her.